Så kan man se hele flyhistoriens tidslinje. Fra det allerførste fly, og til bombefly, og til alt muligt andet. Vi kan næsten ikke være i os selv. Og det vilde er en Fireflighter i Lego. Det vilde er, at man kan komme ind i flyene. Så jeg er ret sikker på, at ham der peger og fortæller, han lever sit bedste liv i dag. Så kom ikke at sige, at man ikke kan lære noget af YouTube. Der er nærmest ikke noget af det her barn, han ikke ved om fly. Det er helt skørt. Se. Og nu går hans største drøm i opfyldelse. Hans største drøm er nemlig at komme ind i den her. En Concorde. Vi skal lige fortælle lidt mere, inden vi går ind. Jeg fortæller om de nye modeller. Og nu, mine damer og herrer, Le Concorde. Jeg skulle også en lille smule på røven over det her. Man kan kigge ud, man må ikke gå derind. Den er gammel, den her, hva'? Så det er sådan noget, Det er seriøst. men det er jo ikke passagerfly, eller hvad? Jeg tror, de har taget. Den kan man lige tage med i hånden. Var der alt det her i den, eller hvad? Jamen ikke her, det var passager dernede, eller dernede. Det her var jo nede i flyveren. Hvad? Og så var der sæder her jo. Men hvorfor er alt det her inde i den? Det er for at vise, hvad der var af motorkraft i en Concorde. Jamen, det må have været her også, eller hvad? Eller hvad? Men jeg tænker, det må have været nede under. Så Jeg skal lige videre ned. det er jo sindssygt. Jeg skulle simpelthen overhovedet ikke bede om det her.